Yeah! Skal vi ud og lege sne lige om lidt? Ja. Ja, skal vi se, om der er sne? Ja. Så kigger vi lige. Åh, der er sne, mand! Det er jo helt vildt! Og det sneer, det sneer. Det bliver bare ved med sne, det er bare fantastisk. Åh, skal vi have en øl, tror du? Ja, hvad for en vil du have? Jo, det ved jeg ikke. Hvad skal vi... Hvad skal du have en... Skal du have...